Jeg har hørt, at det skal være stort og arrangement. Ja, og hvor er scenen den, tror du? Ja, det ved I, ja da. Måske skulle jeg lige tage brilleren på. Ja, se. Altså, jeg synes, jeg er lidt mennesketomt i forhold til, hvis du siger, at Kjell og Hilda kommer. Det gør de. Hvad tid? Det stod jo ved en... Sådan ved en 18-19-10. Nå. Streg. 18-19. Og hvad er klokken? 18. Så må det jo være lige om lidt. Måske er det her. Senen. Så kan du jo sætte dig på pengen og vente, eller hvad? Jeg kunne så kælde og hilde. Så kom de faktisk på en ladvogn og så og dansede og sang. Så måske bliver de kørt ind. Det er derfor, der ikke er scene her. Det er en mulighed. Det kunne der være. Ja. Det tror jeg da. Det tror du måske. Ja, jeg ved det ikke. Men hvorfor er der ingen folk her? Måske kan folk ikke lige kælde og hilde. Jeg ved det ikke. Du kunne jo spørge en, hvad det er, der foregår. Hvad foregår der? Hvorfor er det her kælder, hele der kommer? Men skulle man ikke bare sætte sig på pengen? Måske kommer de, men jeg kan da forstå. Altså har ikke mange mennesker. Du begynder ikke at blive lidt bekymret for, at det kunne være aflyst? Jo, nej. Ja. Du har hørt om corona. Jo. Men den er jo slut. Ja. Nu har jeg taget hyldeblomstsaft og det hele med. Ja, så sæt dig hen og få noget hyldeblomstsaft. Du kan jo sætte dig på bænken. Ej, jeg ved da tidligt, det er gået der. Er det på grund af vejret, der ikke er så mange til? Ej, det er da dejligt. Det er jo... Nå, men så sæt du dig der. Er det en ny type hyldeblomstsaft? Det ved jeg ikke. Det stod bare hyldeblomstsaft. Alle der er flagre, det er gamle blomster. Det har jeg hørt skulle være hyldeblomst. Nå, okay. Og så synes jeg, det er en flot... nej, det er sprætter. Nu begynder der faktisk jo at komme lidt mennesker. Ja, det gør der sgu. Måske er det nu. Det kan det godt. I dag, der er torsdagskoncert. Er der ikke på grund af krig? Er der krig? Nej, jeg tror, han tager fejl. Ja, det tror jeg. Ja. Du er nødt til lige ud og spørge nogle af de unge. Oh. De ved, hvad det er. Men er det ikke som Grønnegården? Nej, det gør det da godt nok ikke. Måske den er for gammel. Jeg synes, det er en meget flot og smart ur, du har fået, Tove. Det har jeg fået af mit barnebarn. Hvad kan det? Det ved jeg ikke. Det skulle være noget med nogle skridt. De mente ikke, at jeg fik skridt nok. Nå,